Andrew Lloyd Webber, han har altså også begivet sig ud i at skrive mange af de mindre og lidt ukendte musicals. Og der har vi for eksempel sådan nogle som Tell Me on a Sunday og By Jeeves og Stephen Ward. Men måske bedst og smukkest af dem alle sammen, der har vi altså en forestilling, der hedder The Beautiful Game. Den har han skrevet sammen med en fyr, der hedder Ben Elton, som nogen måske kender. De sætter sig ned for at skrive en opdateret version af Starlight Express. Men så kigger Ben Elton på Andrew Lloyd Webber og siger, nej, skulle vi ikke hellere til at skrive en ny musical, dig og mig? Og det gør de så, og det bliver til The Beautiful Game, som kort fortalt handler om konflikten mellem irske protestanter og katolikker. Og ikke mindst amatørfodbold, som alle, der beskæftiger sig med amatørteater, jo ellers holder sig langt fra. Men det er åbenbart noget, der godt kan gå hånd i hånd. Og hvis der er nogen af jer, der kender sådan en lille titelmelodi fra forestillingen Love Never Dies, så er den faktisk skrevet til The Beautiful Game, og der hedder den altså Our Kind of Love. Så det er simpelthen skamløs gennembrug, og med god grund, fordi at det er altså bare en rigtig, rigtig smuk sang.